Det kan vi da godt. Skal vi få noget laser op? Bare for sjov skyld. Buff! Og det er så det, vi gør inde på rundetårn. Det er jo altså, at vi tegner med lys. Mega præcist og koncentreret lys. Jeg er Frederik Svanholm. Jeg er en del af det her kunstnerkollektiv, Vertigo. Jeg er så arkitekten hernede. Jeg er ham, der tegner i diverse 3D-programmer og er med til at bygge og få gang i diverse industriprocesser, kalder vi dem. Værkets helt simple essens, det er, at vi lyser kun på det struktur, der er. Vi lyser ikke ud over det. Man er vant til, at laser ligesom bare bliver ved jo i luften. Og så står der de her sorte strukturer, som der næsten vil svinde bort i mørket i rummet. Når det hele er tæt, det er sådan, det ser ud-agtigt. Og det her, det er væggene. Nu er de sådan lidt i pride-farver, lidt regnbue-agtigt. Og det er dem, der kan, de kan simpelthen tænde og slukke. Og når vi har små partikler i luften, så manifesterer det lyser. Og det er meget kraftigt. Så det er ligesom, det er en væg. Og det tager ens fulde opmærksomhed, når det ligesom bliver tændt. Nogle gange har jeg nogle idéer til, hvordan det skal programmeres, men det er som regel der, hvor Mikkel han tager over, i hvert fald. Og jeg hedder Mikkel, og jeg er også en del af Vertigo efterhånden. Jeg har arbejdet med Frederik med at lave kunstinstallationer de sidste 20 år. Det er egentlig mig, der tager mig alt det digitale, alt det, der ikke har noget fysisk. Jamen altså, jeg kom jo i tanke om, vi har jo en stående lige her jo. Jeg har min lejestue. Det er jo lyd, vi laver det hele med. Buff! Se, så er det sjovt ballade. Det her, det er waveforms fra en oscillator. Og laver vi lige noget lys her. Hernede i vores Bix Vertigo, der er vi jo meget optaget af det her med at lave midlertidige arkitektoniske former. Og det er så det, vi gør inde på rundetårn. Det er jo altså, at vi tegner med lys. Mega præcist og koncentreret lys. Altså det her, det er måske lidt svært at forestille sig, men tre af de her kan faktisk sætte sammen til at lave en trekant. Så laver vi sådan et rum, som gæsten ligesom kan komme ind i. Og to af dem sat op mod hinanden med 2 meters mellemrum, laver ligesom sådan en ret naturlig space, hvor det passer meget godt i sådan menneskelige proportioner med, at man indtaget inviterer til, at gæsten ligesom kan komme ind her. Altså værket er faktisk beregnet til at kunne stå sådan helt af sig selv, hvis man bare har 2 porte op. Så kan vi ligesom med noget rustfri stål få det til at hænge sammen. Det er ret svært at finde ord på, hvad det egentlig er, vi gør. Fordi man har egentlig ikke kun tegne så skarpt med lys i så mange år. For eksempel LED-teknologi og den måde, vi ligesom styrer det på, det er stadigvæk ret nyt. Så der er ikke så mange ord for, hvad det er, vi render rundt og laver. Så nu for eksempel skal prøve på at beskrive og tilgå og forstå det, vi undersøger, så tager vi faktisk ofte udgangspunkt i lydens verden. Fordi i lyd, der har man jo kunnet panorere, man har kunnet sætte instrumenter, man har arbejdet med akustik i hundredvis af år. Værket blev lejet fremad, så man at undersøge, hvad kan vi med det her medie. Jamen altså, jeg kan stå her hele dagen, det er ikke noget problem. Det er lejestue, det her. Mega lejestue. Man kunne forestille sig, at folk entrerer, og så drages de ligesom ind i den, og så tænder den, og så står de omgivet i de her vægge her. Men vi må lige se, hvordan det går på rundetårn, omkring om vi kan lave det indbydende nok på en eller anden måde. Jamen vi kalder indtil videre, så var arbejdstitlen, det er kontra. Det kan ses i rundetårn til september, i forbindelse med en videnskabsfestival, der hedder Rom